Ja, det er svårt. Det er nok 3 hjerte. Jeg ved ikke. Jeg har lige lavet 4 kilo. Så vi får nok 15 kilo hjerte af det, vi hentede i går. Og jeg blander så lidt spirulina i, så det bliver lidt grønt. Men det er sådan en klods der. Der er sådan en meget fin bakke herinde, hvor jeg kan. Så har jeg sådan en bakke her, jeg kan fylde på. Og så fryser jeg det her i. Og der ligger resten ned af sådan nogle hjerter. Så nu kan vi klare os. Vi skal så lige se fars nye legetøj. Min kone synes, jeg skulle have en julegave. Det kan jeg godt forstå, at hun synes, jeg skal have en. Men nu skal I lige se, hvad jeg fik. Jeg fik faktisk et mikroskop. Og det er sådan med en USB-tilslutning. Og så kan man faktisk se, at jeg har sådan en lille kar, hvor jeg har nogle af de dyre flyvende rundt, som jeg fanger i dag. Og jeg har kun lige startet det op, så jeg skal da lige vende mig til dem, men jeg tror, det her det bliver da lidt sjovt. Det er sådan en lille fine, så er sådan en lille kamera heroppe. Og så kører det derud, ja. Og så kan I så se herovre. Så kan I se, om vi kan fange nogle af dyrene. Kan I se, det flyver forbi. Jeg er lige med at stille det ind endnu. Det skal jo lige have lidt tid til det hele. Der kom sgu en cyklops. Så er det. Cyklops. Det er jo forskellige andre småting i. Det ved jeg så ikke lige, hvad det er, det suser rundt der. Han skal jo ikke vide alt. Så. Der kommer så sådan en sus. Men det er godt nok store cykler, selvom de ikke er ret store i virkeligheden. Ja, det er nok sådan, det skal være. Nu kan jeg få lidt tid til at gå med det. Jeg har fået sådan en flot kuffert med, hvor det hele er i. Og så kan jeg se herinde i mit akvarium. Og kigge på min akvarium med fisk. Det er da noget meget godt. Det er da ikke meget mere en akvarist kan ønske sig, som sådan noget her. Så er det bare lidt spændende, hvor meget kan få af det her. Det glæder jeg mig lidt til. Jeg har så nogle andre, i stedet for at have kameraet på, så kan jeg sætte sådan nogle linser på, som så forstørrer. Jeg ved ikke, 1000 gange eller sådan noget. Det er et rigtig lille fint mikroskop. Det er mange sjove ting. Ja. Se, det her er et bræser. Ja. Man kan finde det forskellige steder, priser altså noget ind på nettet. Det er ikke noget hokus pokus ved det. Jeg synes da, det er lidt sjovt at se. Ja, det var så det sidste nye legetøj, man har fået. Der kan man ikke alt for tiden til at gå med så. Det er noget nærmest sådan, så hvis man får noget sygdom, så man kan prøve at undersøge det. Og hvad det er for en slags sygdom, eller hvad man nu får ind. Og så laver jeg jo en gang imellem en forsuri, det tror jeg nok. Men jeg er ikke sikker på, om det er en forsuri, jeg laver, eller hvad det er. For det kan man jo ikke se. Jeg kan en gang imellem se sådan små hvide dyr, men hvad det er varmt. Nu vil jeg gå ind og hente sådan en lille prøve fra mit en forsuri opdræt, og så se, hvad det bliver til. Det er så min infosurekultur. Ja, hvorfor? I kan da nok se, der er nogle dyr i sådan. Det er jo lidt udplukket af en dråb. Infosure, det er sådan en banan, jeg har smidt ned her foran. Hos 10 siden. Ja, det er vel ikke, det er længere siden. Men det er nok en 4-5 dage siden, jeg fjernede bananen. Jeg har ikke rigtig noget, det er så småt. Endnu, men det havde jeg sådan en plan om at få det engang. Men det har jeg droppet igen. Det var, jeg ville til at lave nogle små tetra. Og til det, der skulle det jo så
Men jeg har vist nok, jeg har mange røde gren mal, og jeg har panser mal, og kæmper lidt med de her kampfisk stadigvæk. Så jeg er nok at se til. Så jeg venter lige med. Men det er i hvert fald en forsure, så de ved det. Ja. Det er sådan lidt større forstørrelse. Det kan godt være, at det er nogen her på nettet, det ved mere om, hvad det er, jeg siger her. Jeg tror bare, det er en forsure. Ja. Det var det.